Jeg vil i den her video vise, hvordan jeg har bygget og indrettet mit hønsehus. Jeg har så mange andre surfet internettet tyndt for at finde ud af, hvad der vil passe bedst til mig. Jeg valgte at bygge et hus, hvor der kan bo ca. 20 høns. Jeg har erfaret, at mange har bygget for småt, er blevet bidt af det, og så senere har måttet udvide. Så jeg gik efter at lave det større end mit umiddelbare behov. Jeg er på ingen måde hønseekspert, men håber alligevel, at den her gennemgang har elementer, der kan være med til at inspirere. Og hønsehold er jo altid et work in progress. Jeg læste mig frem til, at 0,4 kvadratmeter var det mindste indendørs areal, man kunne regne med per høne. Jeg vil have store racer, så jeg rundet det op til 0,5. Så huset skulle altså være 10 kvadratmeter. Desuden vidste jeg, at jeg gerne ville have dybstrøelse, så fast gulv synes jeg ikke ville være praktisk. Jeg ville konstruere huset, så det kunne tage 30 cm bundmateriale. Både pladsmæssigt og også med tanke på, at bunden af væggen ville være i konstant berøring med strøelsen. Ligeledes skulle ydersiden af væggen ned i marken, da det jo skal være tæt langs jorden, for at hønsene ikke får træk. Jeg fandt nogle ståltrapetsplader på en skrotplads, der var i rimelig stand, som jeg kunne købe til 3 kroner kiloet. For mig var det et godt valg. Det kan holde til jordkontakt. Det er vindtæt. Nemt at rengøre og højtryksrense. Ingen sprækker og revner, hvor utræ kan gemme sig, og ikke mindst var det billigt. Ja, det leder kulde bedre end træ, men så længe det er tørt og ikke trækker, så mener jeg, at kulde er et stort problem. Da stålpladerne havde en dækkende bredde på 1 meter, valgte jeg at lave huset 3x3 meter. Den sidste kvadratmeter vil jeg så hente ved at sætte redekasserne uden på huset. Da jeg havde valgt dybstrøelse, skulle jeg også tænke på, at der ikke må være indretning eller døre i huset, der var lavere end 30 cm fra gulvet. Huset skulle placeres på grundens højeste sted, da skybrud er mere og mere almindeligt, så der ikke vil komme vand i huset. Skulle vi blive træt af høns, var det også vigtigt, at huset kunne laves om til gæsthus og i yderste konsekvens fjernes uden at skulle rive det ned. Jorden her, hvor min kone og jeg bor, består af 50% sten, så jeg havde oprindeligt tænkt mig at lave en bundramme, montere en net på undersiden af den og sætte den på jorden. Min frygt var dog, at mus ville grave sig under huset og sidde under nettet og mæske sig. Min nabo havde taget hegn ned og foræret mig i den forbindelse 8 sokkelsten. Det vil være et oplagt valg, men at grave i jorden her er et mareridt. Jeg har en gammel rendegraver, som kan køre med nød og næppe. Det er umuligt at grave små fine huller, hvor sokkelstenene passer ned i, så jeg måtte gøre det, at jeg gravede et hul på 70 cm dybde i hele husets størrelse. Der kom rigtig mange sten med op. Herefter lagde jeg 8 gamle fliser, hvor sokkelstenene skulle stå, og nivellerede dem, så de stod i samme højde. Placerede sokkelstenene på dem og lagde husets bundramme lavet af 70x70 mm A-klasse trykindroneret i bjælkeskoene. Fordelen ved den metode er, at skal huset væk, så kan man i princippet løsne bolden i bjælkeskoene og løfte hele huset væk i et stykke. Nogen mener, at trykindbrændede træ kommer til at indgå i husets økosystem, så der kommer giftrester i både høns og æg og derigennem i os mennesker. Den chance har jeg valgt at tage. På bundrammen monterede jeg volierenet, så det gik ned over sokkelstenene. Fyldte de fleste af stenene tilbage i midten og fyldte jord på ydersiden af nettet. Det overskydende net blev vævet ud til siden som et skørt som ekstra sikring. Der blev sat 70x70 mm stolper op, ligeledes i A-klasse trykimprægneret, da de også kom i kontakt med strøelsen. En topramme af 70x100 mm regler, så de overhang stolperne og dermed gav mig noget at skrue det kommende loft fast i. Konstruerede spær og monterede dem. Jeg satte et undertag op, som var en rest fra et andet byggeri, samt sømlægte til taget. Så på med taget. Udhænget er lavet så stort, at det skygger, så solen ikke kan komme ind i huset om sommeren, men godt kan om vinteren. Indtil videre har det ikke været varmere inde i huset end udenfor i skyggen, heller ikke på de varmeste dage. Jeg vil have redekasserne til at sidde uden på huset, så jeg lavede nogle redekasser, der var 40x40x40. Det gjorde jeg ved at lave nogle gavle, som var 40x40, og så sætte den uden på huset. Som man kan se på billederne, så har jeg lavet det, der hedder en bladningssamling, hvor man fjerner halvdelen af materialet fra begge steder, og så sætter dem sammen til en ramme. Resten af konstruktionen, der vil jeg lade billederne tale for sig selv. Låget lavede jeg ved at lave et træskelet. Grunden til, at jeg ville lave et skelet, det var, at jeg var bange for, at låget skulle slå sig af der, så vi kom træk ind i redekasserne. Det måtte også godt have en vis vægt. Så det blev altså et træskelet med en skin af OSB-plader. Så har jeg sat nogle regler op, som låget kunne støde op til. Dem lavede jeg i den samme tykkelse som låget, plus den fugestrimmel, jeg ville sætte under låget. Alt ubeskyttet træ og kanterne af krydsfinerende OSB'en, der har jeg sat sådan noget sølvpapirstape på, jeg købte i Biltema, så der ikke blev optaget fugt, og træet ikke skulle sprække.
Så er låget hængslet med nogle hængsler, jeg har taget fra nogle gamle safari-stole. Så bliver låget beklædt med mine stålplader, og så har jeg fundet sådan en gummiliste fra eBay. Man kunne sagtens have brugt tagpap i stedet for. Så blev huset riglet op med ganske almindeligt 2x4 toms. Så blev det beklædt med stålpladerne. Måden jeg skar pladerne til på, var ved at købe sådan en metalskærerklinge til rundsav fra eBay. Så det gik nogenlunde smertefrit, men lige så nemt som op i træ, det kan man ikke ligefrem sige der. Så satte jeg loftet i huset. Loftet har også de samme ståltrapetsplader. Og for at der ikke skal komme kondens i loftet, fordi varmen stiger til værs, så valgte jeg at isolere loftet. Da trapetspladerne har en profil, så kommer der en masse huller langs med kanten af pladerne, så dem fylder jeg op med fugeskum. Det overskydende skærer jeg sig af nedefra. Men vægpladerne har jeg valgt ikke at sætte den langs med loftet. Med dybstrøelse så kommer der en del varmeudvikling og dermed en masse fugt. Derfor har jeg valgt at lade toppen af pladerne være åbne, altså ikke fugeskum dem op, for at der er kontinuerlig luftudveksling deroppe. Så fik jeg monteret en dør. Det er en yderdør, jeg fandt i en tilbudsavis, så den var billigere end at købe materialerne. Døren kunne af gode grunde dog ikke komme 30 cm over jorden, så i stedet satte jeg en stolpe på hver side af døren, fræste et spor, hvor der så kan sættes nogle brædder i, efterhånden som strøelsen bliver dybere over året. Til redderkasserne så valgte jeg så at lave nogle små kasser i krydsfiner, som jeg kunne tage ud og ind. Fordelen ved det er, at man kan tage dem nemt ud, hvis det skal rengøres, og hvis der er en skruk, så kan man også tage hele kassen ud, sætte et lille net over, og så bære hende over et skrukhus. Når man skubber kasserne ind, så har jeg sat sådan en lille krydsfinerskive ind i bunden, så kassen ikke kan tippe fremad, og det fungerer fantastisk. Så blev de grimme trapetsplader endelig malet. Jeg kunne ikke finde nogen vinduer, der passer til huset, så dem lavede jeg selv. De er igen lavet med bladning i hjørnerne, og så fræset et spor, og så lagt en plexiglasskive i. Og så var der bare lidt finish som gerægter og vindbrædder. Oprindeligt havde jeg en sædepind, der var ca. 80 cm op og bare en pind fra den ene side til den anden. Men da jeg så fik mine tykke bramager, så måtte jeg altså lave det hele om igen, for det var for højt op til de gad at klatre derop. Så det jeg har valgt at lave, det er et stativ, hvor sædepindene kan sidde i. Sædepindene kan fjernes. Og under det har jeg monteret et møgbræt. Hele arrangementet er 2,44 meter langt som en ganske almindelig standard byggeplade, så jeg kan skifte den ud, hvis den bliver for ulækker. Hele sædepindarrangementet det er hængslet, så jeg kan løfte op, så det gør det nemmere at gøre rent under. Hvis der skulle imod forventning komme et æg nedenunder, så kan jeg også komme derind. Det hænger fast i nogle kæder, jeg har monteret i en rækkel, jeg har lagt på tværs af hele huset. Den rækkel sidder også bare i stolpesko, så jeg også kan tage den ud og gøre den ren. Alle fodautomater og alt vand er hængt op i loftet. Dermed jeg har dybstrøelse, så duer det ikke, der står nede på gulvet. Det eneste vand, de har inde i huset, det er fra de her hønsenipler. Der kommer nu rigeligt vand ud, og de synes faktisk næsten, det er sjovt at bruge dem. De er kun i huset, mens de sover. Jeg har automatisk hænser der åbner, når det bliver lyst, og lukker, når det bliver mørkt, så det er kun et sovested, så det er begrænset, hvad de har brug for at vand inde i huset. Udenfor er der en almindelig drikkekar, plus en masse flasker med hønsenipler i. Hønsedøren har jeg købt hos Rosenbud. Det er en Chicken Guard Extreme. Jeg er rigtig glad for den, og indtil videre har den fungeret perfekt. Den oprindelige idé var, at vi skulle have dem fritgående altid. Og så hvis vi ville væk, så ville vi tage chancen, og så ville hønsedøren lukke dem ud om morgenen, og så ville den lukke dem om aftenen. Men vi kunne bare mærke, at vi blev mere og mere paranoide. Så som en eftertanke, så besluttede vi os så for at lave en hønsegård. Det er en slags feriebolig, bare hvis vi skal afsted et par dage. Vi har naboer, der godt vil gå og hente æggene, men det der med at gå og holde øje med hønsene hele dagen, det kan vi ikke forvente, at de gør. Da vi ikke kan grave jorden herop, så valgte jeg at lave en bundramme, som blev stillet oven på jorden. Måden den blev fastgjort på, var ved at tage nogle 10 mm armeringsjern, bore nogle 9,5 mm huller i 45 grader imod hinanden, ned igennem bundrammen, og så hamre dem deri. Så afslut med en spændeskive og en skrue, så de ikke eventuelt arbejder sig op igen. Stolperne står
med 1 meters mellemrum, for det er den bredde, vores voliernet har. Så er hønsegården færdig, så er jeg vist færdig med at forbedre på hønseforhold for i år. Jeg håber noget af det, I har set her, har inspireret jer, og hvis I har nogle spørgsmål, så er I meget velkommen til at spørge i kommentarfeltet. Så skal jeg se, om jeg kan uddybe det.